Sådan stort tillykke med kvartfinalsejren foran et veloplagt og fyldt Royal Arena. Hvordan var det at spille derude? Ah, det var fantastisk. Shit, hvor var det fedt. Noget af det smukkeste, jeg har set i en badminton arena. Hele settingen, så mange mennesker der var, og så flot det så ud. Så det var en kæmpe oplevelse. Jeg havde ikke helt lyst til at forlade hallen. Jeg vendte mig lige en ekstra gang og kiggede rundt, inden jeg gik ud. Jeg er sindssygt glad for, at jeg får en tur mere derinde i morgen. Udefra set har det her VM været spillet fra din side af med stor kontrol, og du har vist stort overskud. Hvordan har du haft det inde på banen? Jamen, jeg har haft det rigtig godt. Jeg har nydt det. Jeg kan 100% ærligt sige, at der er ikke nogen nerver eller spænding, der trykker, men det er simpelthen bare glæde og excitement. Jeg kan ikke lige finde det danske ord. Spænding, det er vel bare det. Jeg glæder mig sgu til at spille, og så fed en kulisse, den skal nydes til fulde. Så det prøver jeg at gøre.